Nå, Erdian, tillykke med det. Velkommen på den anden side. Nu har du været til din certificering. Og hvad skal der ske nu? Jamen, tak Tim. Og ja, jeg er færdig. Yes! Og der skal ske en masse nu. Vi har jo kendt den anden i pænt stykke tid efterhånden. Og du er selv inde på stress, angst og depression og indlægninger. Vil du ikke fortælle lidt om, hvor det var, du kom fra, og i forhold til, hvor du er nu, og den tid, det egentlig har taget? Når nu siger jeg, blæst op, tid det har taget, men faktisk i virkeligheden, hvor kort tid det har taget. Ja, lige præcis. Fordi da jeg først begyndte at snakke med dig, Tim, så gik det jo super stærkt. Det kan du godt huske. Ja, absolut. Men ja, altså, der har jo været noget før, og så efter. Før, der var jeg jo faktisk et rigtig godt sted i mit liv. Var gift, havde 2 smukke børn, har jeg stadig. Havde et godt job og et hus, nybygget hus, og alt det kørte bare, indtil jeg så faldt ud over klippen. Og så lå jeg lige pludselig i psykiatrien med depression, og ville ikke tage medicin. Endte så med at tage medicin, og alt det der. Det endte så med 3 indlæggelser, en skilsmisse, mistede samvær med mine børn, og så stod jeg der et år efter, vidste ikke, hvad jeg skulle gøre mig selv. Det var faktisk helt derude, hvor jeg tænkte, jeg ikke gad være her mere. Gå i seng med ønsket om ikke at vågne igen, fordi det ville være den nemmeste måde at kunne håndtere det på. Men heldigvis for det, så skete der noget nyt. Et år efter begyndte jeg stille og roligt at hive mig selv lidt op. Og det var meget børnenes, mine børnenes tanker og motivation, der talte til mig. Jeg skulle gøre et eller andet. Der var ikke noget medicin, der virkede. Der var ikke nogen indlæggelser, der virkede. Der var ikke nogen psykologer, psykiater. Og så fandt jeg dig, Tim. Eller du blev jo så min mental træner. Den, der skulle coache mig igennem forløbet og tale mig til fornuft. Sagt på en pæn måde. Sagt på en pæn måde. Og du er jo kendt for at være super direkte og effektiv. Det var lige mig. Yes. Jeg kan ikke huske, at jeg fik fortalt, jamen, hvis du vil være rask og komme i bedre sted, så skal du bare gøre, som jeg siger. Og så kommer du i mål. Og ja, det skete jo så faktisk, da jeg startede i, jeg mener, det var 24. april cirka. Ja. Hvis man lige skal tage 2 fakta, så startede jeg start april og slut maj, der blev jeg selvstændig finanskonsulent. Og cirka 1,5 år forinden, der har jeg altså været igennem depression, stress og angst og med 3 indlæggelser. Så det betød jo, at Teams måde at gøre tingene på os, det virkede sgu. Det virkede for mig. Det har været en kæmpe udviklingsrejse, og jeg har selvfølgelig vundet mine børn tilbage i samværet. Ekskonen og jeg er begyndt at tale sammen igen, og så vi kan sammen i forhold til børnene, alt det praktiske. Det fungerer. Nu er jeg et bedre sted. Jeg har dig, Tim, så jeg er super taknemmelig. Det er godt. Man kan også sige, altså nu, jeg har jo, kan man sige, et andet synspunkt eller udgangspunkt, end du havde, fordi jeg fik en slagen mand, som havde været noget hardcore igennem. Og det er jo, man kan jo sige, at vi kigger tilbage på det nu med et smil, men da du stod i det, ikke, altså, du ville spørge om alting, du ville analysere alting, fordi du kom med en baggrund, hvor at du havde et, altså som du selv sagde, virkelig skarpt liv, ikke? Ja. Med du siger Villa, Vovhund og Volvo og Vose og alt det der, ikke? Men du havde ligesom hele pakken, ikke? Ja. Og som du selv nævner, det her med, at vi gik ind og så sagde, lad os nu gøre det præcis sådan her. I stedet for at selv skulle til at analysere, som du har været vant til i dit job og dit virke, og din generelle personlighed. Gør det helt firkantet, ikke? Ja. Og nu synes jeg, at du giver dig selv nok credit. Og det er fordi, det her med indlæggelser i psykiatrien og elektrochokbehandlinger, det er jo noget af det, som på daværende tidspunkt virkelig ramte mig og tænkte, okay, stød i hjernen. Det virker sådan lidt voldsomt, ikke, når man siger det på den måde. Men fra at gå og blive diagnostiseret af lægevidenskaben til at skulle have stød i hjernen, til nu at stå både at være selvstændig, samtidig med, at du har, nu siger jeg, flere forskellige virksomheder ind under dine vinger. Ja. Altså, du er jo kommet fra et kæmpemæssigt minus til et ekstremt plus, som de færreste, de kan drømme om. Og jeg forestiller mig lidt, det er på baggrund af en ting, og det er dit mindset. Ja. Fra det mindset, du havde, inden du startede i forløb, og så til det mindset, du har fået efter forløb. Hvad er forskellen på de 2 typer af Erdian? Ja. Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål, og tak for at spørge mig om det, fordi det har jeg også tænkt over, og grund til, at jeg var så et godt sted i mit liv før, var jo fordi, jeg egentlig havde et rigtig godt mindset. Jeg kunne virkelig arbejde hårdt, og jeg kunne virkelig give den gas. Ja. Men jeg var ikke min egen bedste ven.
min succes, den kom faktisk af, at jeg er min værste fjende. Mm-hmm. Jeg pressede mig for hårdt hele tiden. Ja. Det er godt nok. Du kan mere. Du har noget bevist. Du er storebror. Du er den ældste søn. Du er den ældste fætter. Du er ægte mand. Du er far. Ikke? Så jeg var vant til at tage lederskab, men jeg gav mig aldrig tid til at nyde det på en måde. Jeg kunne ikke være i det. Da jeg stod der til min 30 års med min familie i min nybyggede hus, 2 BMW'er i carporten. Jeg kunne ikke mærke glæden. Mm. Jeg kunne ikke være i det. Jeg vidste ikke, hvad der foregik op i mit hoved. Altså, hvad er det? Men det var det her med, at jeg inderst ikke elskede mig selv. Mm-hmm. Og jeg var en people pleaser, og ikke tog mig selv først. Hvis jeg gjorde det, så ville jeg kunne have overskud til at være noget for andre, sådan for alvor. Mm. Og ikke fordi jeg var en dårlig far, eller en dårlig bror, eller noget. Men der var noget i mig, der ikke var, som det skulle være. Nu er jeg min egen bedste ven, mm-hmm. og min egen bedste fjende, når jeg skal. Hvis jeg synes, det ikke er godt nok, så har jeg stadig det i mig. Mm. Men jeg er hele tiden min egen bedste ven. Jeg roser mig selv hele tiden. Jeg er hele tiden taknemmelig, og jeg er hele tiden har så mange idéer. Kreativitet. Før havde jeg ingen kreativitet. Jeg havde bare gået på mod. Nu har jeg kreativitet, gå på mod, og så lykkes tingene bare. De sker bare. Man kan også sige, altså nu følger jeg jo selvfølgelig også dig på sociale medier, som man nu gør. Som man nu gør. Og, like for like, follow. Præcis. Subscribe, follow, alt det her, ikke? Men det er også det, jeg kan se, fordi at vi har haft en lang rejse sammen efterhånden. Mm. Og når jeg kigger på den måde, som du er nu, altså jeg kan se, at du nyder livet. Det her med, at du kører i din bil, du skal til et møde, så kører du ind til siden, tager lige en video af solopgangen, og så sidder du lige der i 10 minutter, for at så køre videre, ikke? Præcis. Det vil jeg næsten våge påstå, det ville en gammel Ertin aldrig have gjort. Nej, og jeg har ikke engang lægge mærke til det. Nej, lige præcis. Med solbriller. Træls solbriller. Og noget af det, som jeg synes, der er gået meget igen, men du var faktisk ret god til ret hurtigt at komme ud over det, men det er det her med, at vi har rigtig mange, når vi har folk i forløb, ikke, som slår sig selv oven i hovedet. Ja. Ligesom du har. Ja. Så jeg frem, at jeg kan godt gøre bedre, jeg kan godt gøre bedre. Det må man meget gerne. Ja. Men med måde, ikke, som du selv siger. Ikke? Præcis, med måde. Man må gerne booste sig selv, og sådan hele tiden tage sig selv op, og jeg kan godt bedre, men så rose og anerkende sig selv samtidig. Ja. Og det der med positiv selvtale, i stedet for negativ. Ikke? Ja, vi har jo meget det her med fortid, at slå sig selv oven i hovedet, det kunne jeg gjort bedre. Ja. Men det er jo kun på baggrund, at man har manglende bevidsthed. Mm. Har du vidst, hvad der skulle til, så har du gjort det. Præcis. Så er der ikke nogen grund til at sige tilbage og sige, jeg skulle have gjort bedre, fordi hvis du vidste, hvad du skulle gøre, så havde du gjort det. Ja. Den der trummerum frem og tilbage, den må du jo super god til at lære. Hvad betyder det for dig nu? At vide, at du ikke kan slå sig oven i hovedet på fortid, i forhold til din fremtid? Jamen, jeg har bare lært, at fortid kan man ikke bruge til så meget, ud over at lære fra den. Mm-hmm. Og hvis der ikke er noget at lære af den, så skal du selvfølgelig, ærligt talt, bare parkere den væk. Smid ud af det samme. Ude i smør brandbart, eller hvad det nu hedder. Ja, lige præcis. Men det har jeg jo bare lært. Altså fra de her, det værktøj, der er de 3 tidszoner. Ja. Fortid kan du ikke ændre noget ved. Mm. Nutid skal du lære at være nærværende. Fremtid skal du ikke bekymre dig over. Du skal glæde dig til. Du skal planlægge. Forventningsglæde. Ja. Men vores hjerne, den kender jo ikke forskellen. Den er jo live hele tiden. Mm. Og da jeg mødte dig, der var jeg jo i min fortid hele tiden. Ja. På grund af alt det, der var sket. Og jeg bliver ikke den samme igen. Jeg har mistet mine børn. Jeg har mistet mit hjem. Jeg har mistet mit ægteskab. Altså masser af skam. Men jeg fandt ud af, at mange af de der bekymringer, det var omsonst, fordi det lå i fortiden. Det var et vilkår. Mm. Jeg skulle prøve at omdanne dem til noget håndterbart, et problem, jeg kunne arbejde med. Mm. Så bare det værktøj der, det gjorde en kæmpe forskel for mig. Selvom jeg godt vidste jo, ærligt talt, jeg har jo ikke været dum. Præcis. Men du kom jeg har bare ikke tænkt så meget over det. Hvor jeg er henne, sådan rent tidszonemæssigt. Og jeg var sygt meget i fortiden. Alt for meget. Og fremtiden, der har jeg jo været sådan meget økonomisk, så jeg kiggede meget i risici. I stedet for i muligheder. Så det var meget at undgå store fejl, i stedet for at glæde sig til de store ting, der skal ske. Yes. Og have et øje for fejl, ikke? Præcis. Men jeg tænker også, at du har, nu siger jeg har, fordi det er igen er fortid, har delt en overbevisning, som rigtig mange af de folk, vi har igennem møllen, har, at hvis jeg nu bare er selvkritisk, hvis jeg nu bare kigger på alle de fejl, jeg har lavet, så bliver jeg bedre. Ja. Ikke den overbevisning, jeg er sikker på, du også havde. Når du står på den anden side, det her med at have negative overbevisninger, kan du ikke prøve at sætte nogle ord på det? Jo, altså negative overbevisninger når du ikke særlig langt med. Så det handler om at prøve at tage dem, og så se, altså hvad for nogle af dem er der egentlig noget, som skal have plads
i dine overbevisninger. Fordi der er nogle overbevisninger, som er, lad os kalde det, kritisk feedback til dig selv, som du skal tage til dig. Der er nogen, der har sagt noget til dig, du har været en idiot på grund af sådan og sådan sådan. Så kan du tage det til dig på 2 måder. Du kan tale dig selv totalt ned og sige, fuck man, nu er ret, jeg er en total idiot. Eller passer slet ikke at blive sur og skabe en konflikt. Eller du kan sige, hvad er det faktuelt, der er ved det? Bliver ved med det her adfærd? Og så prøve at analysere sine adfærdsmønstre. Ja. Og arbejde på det. Men nu handler det om positive bevisninger. Hvis der er noget før, jeg ikke kunne, så lad være med at acceptere det. Så finde ud af, hvorfor kan jeg ikke? Hvorfor kunne jeg ikke være det, jeg skal lære? For at kunne det, altså for at kunne komme derhen. Så det er det her med at lave for eksempel 40-dagsplan og sætte nogle mål, eller smart mål, hvor du ikke har fokus på selve målet, men at blive den person, der opnår målet. Altså sætte delmål. Opnå dem, fejre dem videre til næste, indtil du kommer derhen. Så det er det positive overbevisninger om, at hey, jeg kan godt, og når den der kommer, at jeg kan ikke, så lad være med at acceptere det. Spørg, hvorfor kan du ikke? Og så være realistisk. Ja, så du måske er heller ikke Superman, vel? Men... Nej, lige præcis. Men i stedet for også, som du er inde på, at sige, hvorfor kan jeg ikke, så sige, hvordan kan jeg så? Ja, præcis. Så er vi i løsningsfokuseret tænkning, som jeg snakker om et par gange. Ja. Hver gang, nærmest, ikke? Løsningsfokuseret tænkning, hvad kan vi så gøre, ikke? Også fordi, at du kommer jo igen fra et virke og et erhverv, hvor du har været meget i løsninger, ikke? Ja. Hvad skal der til for at fikse det, ikke? Hvor det så har været med et negativt foretegn før, hvor det nu er så blevet til et positivt foretegn i stedet for, ikke? Ja, præcis. Du var inde på det en lille smule før, men det, som du arbejdede i før, det var den emotionelle intelligens, altså den følelsesmæssige del af hjernen, ikke? Ja. Hvor du bliver nødt til at tale kritisk til dig selv og tale nedad, fordi følelserne gerne vil have svar på det, ikke? Og vi går rigtig meget ind for, at vi skal over i den rationelle del af hjernen. Ja. Igen for at kigge på, jamen, hvordan kan det så lade sig gøre, for eksempelvis. Ja. Hvad har det betydet for dig at gå fra at kunne svare i den følelsesmæssige del af hjernen, og så over i den rationelle del af hjernen? Hvad har det gjort for dig og dit overskud? Lad os sige det sådan. Det har gjort rigtig meget. Først og fremmest, jeg vidste ikke, hvad en følelse rigtig var før. Jeg faktisk tidligt huske, at jeg blev spurgt om det dengang i mit tidligere liv. Altså, prøv at sætte ord på dine følelser. Ja. Hvad mener du? Hvordan hvad er en følelse? Ja, hvad for en følelse? Ja. Og nu ved jeg bare, at det at sidde og smile er en slags følelse. Ja. Altså, ikke? Og jeg kan genkende, hvornår man træffer følelsesmæssige beslutninger, og hvornår man skal træffe rationelle beslutninger. Du bruger system 1 eller 2. Ja. Det er meget vigtigt. Og det vil jeg ikke gå i detaljer med, men i hvert fald blive opmærksom på, hvornår følelser er okay, og hvornår de er der, og du skal prøve at pakke dem ned for at få det bedste ud af situationen. Ja. Og jeg har jo været okay til det før på grund af mit arbejde, men det var vitterligt kun på grund af mit arbejde. Når jeg var privatperson, så var det sgu rigtig meget følelserne. Det er i hvert fald 50-50. Og det er sgu ikke der, man træffer de rigtige beslutninger. Nej, for de må også sige, at når vi er i følelserne, så ved vi jo også, jævnfør videnskaben, at følelserne, de konsekvensberegner, ikke? Nej. Også det, jeg har lyst til kage. Altså, det kunne være sådan noget, jeg siger. Ja. Eller lyst til chokolade eller et eller andet. Ja. Men konsekvensen ved at spise for meget kage og chokolade, det er ondt i maven, eller for mange kilo på maven, ikke? Og man kan sige det sådan, at følelser er jo helt okay. Spørgsmålet er bare, hvordan vi behandler dem. Ja, vi har jo følelser, og vi kan ikke annullere eller ignorere vores følelser. Nej. Vi skal anerkende dem og så kigge på dem, og så sige, okay, jeg føler mig ked af det. Super, jeg føler mig ked af det. Og det kan måske være en 3 til 5 til 10 minutter, at du er ked af det. Ja. Og så sige, okay, men hvorfor er jeg ked af det? Men det er jo fordi, at Torben, han sagde, at jeg var en idiot. Ja. Men okay, at Torben er min circle of trust. Jamen det er han ikke. Nå, men så skal jeg ikke tillægge det værdi. Og så kan vi ligesom parkere den igen, ikke? Ja, fordi der er rigtig mange, der misforstår det her med, at så skal man bare hele tiden være jubelidiot og aldrig mærke sine følelser. Præcis. Røvl. Præcis. Mærk dine følelser, men så parker dem det rigtige sted, ikke? Nemlig. Og det er du også blevet god til nu, jo. Ja, det synes jeg. Jeg synes, den der, du nævner der med, hvorfor en person skal ødelægge det for resten, ikke? Ja. Og det, jeg har taget til mig fra hele forløbet, er at forestille, at du tager til en fest, og så er der en, der sviner din kjole til. Men alle andre synes godt om. Ja, min kjole, den er altså pæn, når jeg tager den på. Ja, du har selv sagt, at du har købt den, fordi den er pæn. Ja. Og så er der en idiot, der har fået for meget drik, der siger, at den ikke er pæn. Ja. Men 1000 andre synes, den er mega flot. Præcis. Men dine følelser, er du så dårlig til at håndtere, at dem får lov til at snakke til dig. Så har du noget at arbejde med. Præcis. Og det er det, man lærer. Det er de der øjenåbner, og den struktur, man sætter. Og jeg har jo tidligere været, eller jeg har altid været meget struktureret. Blev det ekstremt meget på grund af min karriere også. Men nu er jeg jo langt værre.
Fordi nu har jeg også fået struktur op i hovedet, altså sådan med mindset og psykologi og hjernens power. Det anede jeg ingenting om. Men jeg har jo altid holdt meget af at være struktureret og målrettet. Og det er jeg blevet endnu skarpere til igen. Fordi da jeg var deprimeret, der var det et stort rod. Og jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle rydde op. Så tager man for eksempel til en psykolog og snakker med dem. Og der aflaster man jo meget, man fortæller bare. Men jeg får jo ikke noget med hjem. Jeg får ikke nogen opskrift på, hvad jeg skal gøre herfra. Og det fik jeg jo så. Så var det op til mig at bruge den opskrift og bage den kage. For hvis jeg ikke tog den opskrift og så arbejdede med den, så ville der ikke ske noget. Og det har jeg jo altid været god til. Det er, når jeg vidste, jeg skal gøre sådan her, så gjorde det. Og så jeg også benefit. Og det tog mig så cirka 1,5 år at finde den opskrift. Og det er derfor, det er gået så hurtigt, tror jeg. Der er jo en meget, meget specifik ting, vi skal have styr på, i forhold til, når vi går ind i, hvad er en bekymring. Yes. Man skal dele op i 2 forskellige ting. Vil du ikke sætte ord på det? Yes, det vil jeg gerne. Det er ting, der ikke er sket. Og det er ting, der ikke er fundet en løsning på her og nu. Så det er noget, du enten forestiller dig, der ikke kommer til at ske, eller ikke er sket. Og det er noget, der ikke er en løsning på nu. Så det er noget, du måske kan tage din bekymring og gøre den til et problem. Så prøv at håndtere det. Ligesom de her hvad nu hvis-tanker. Hvad nu hvis? Ja. Der er rigtig mange hvad nu hvis, og statistikkerne siger, at 8 ud af 10 eller 9 ud af 10 af vores bekymringer bliver faktisk til noget. Så, det bliver ikke til noget. Eller, det er ikke til noget. Det er satme forfærdeligt. Men nej, de bliver selvfølgelig ikke til noget. Men dem, der så bliver til noget, så i stedet for, at de bliver til et problem, så prøv at tage dem i det stadie før problemet. Som vi også har været igennem, ikke? Så det har lært mig utrolig meget omkring bekymringer. Noget er jo bare et vilkår. For eksempel, at der er krig. Det kan vi gøre noget ved. Det har gjort rigtig meget indtryk på mig i krig. Palæstina-krigen og den krig i Ukraine. Jeg har bekymret mig rigtig meget omkring krig. Hvor jeg før troede, jeg var rimelig kold over for det, fordi jeg har været det igennem som spæd og som lille. Gennem Balkankrigen, Jugoslavien, så kunne jeg godt mærke, at det satte et eller andet gang i mig. Noget helt ubevidst op i hovedet. Og jeg fik også et panikanfald, for at være ærlig, på et tidspunkt, hvor at min krigstraumer faktisk kom op. Jeg troede ærligt talt, der ville komme krig i Tyskland, da jeg var på en lille kærestetur deroppe. Så lad være med at bekymre dig for meget. Det kan være farligt. Altså, absolut. En bekymring kan jo lede til stress. Ja, præcis. Og hvis den får lov til at blive plantet ind i dig, og dyrket og vandet, så udløser det angst. Og så er du virkelig ikke et godt sted, min ven. Det har jeg prøvet. Præcis. Ja, vi har jo sådan den der trappe, ikke? Altså, du kan være bekymret over noget, og hvis de her bekymringer, de får for meget energi, som du siger, at man vander dem for meget, så kan man få nogle angsttanker og nogle stresstanker, ikke? Ja. Og hvis du har det for længe, så er det bare et spørgsmål om tid, før det bliver til en depression, ikke? Ja, lige præcis. Hvis vi vander dem på en negativ måde. Ja. Men jeg tænker også, vi har snakket meget omkring det her med, om vi nu har vores bekymringer, ikke? Om det er enten et vilkår eller det er et problem, ikke? Ja. Og jeg kan huske, da vi lavede øvelsen i den her, så dine procentuelle fordelinger, det var, at 65% af dine bekymringer, det var faktisk virkelig en vilkår. Altså som du selv siger, krig, noget du ikke kan gøre noget ved. Ja. Og når vi sådan ligesom skabte noget mentalt overskud, dine ressourcer ligesom blev allokeret til det korrekte, og du rent faktisk skulle gøre en forskel, så blev du også langt mere effektiv. Og det er også derfor, at du rykkede dig så sindssygt hurtigt, ret tidligt i forløbet, fordi du ligesom fandt ud af, okay, der er så mange ting, som man bare skal give afkald på. Ja. Uanset hvor meget min følelse siger, jeg kunne godt tænke mig Palæstina lige have opmærksom på det, eller Ukrainekrigen, eller whatever det måtte være. Ja. Så ret hurtigt, så fandt du også ud af, jamen det hjælper jo ikke noget. Nej. Uanset hvad jeg gør, så kommer det ikke til at ændre noget. Nej. Og da du så gav afkald på det, så tog du altså fart, ikke? Ja, og det er også derfor, at din succes er kommet med raketfart på baggrund af, at du gav afkald på ret mange vilkår også. Ja, nemlig. Og der er jo det der med, når man først identificerer det som et problem, så har jeg lært, at man skal spørge sig selv, hvad det er for et type problem. Og der tror vi jo på, at det har du i hvert fald lært noget, Tim. Ja. Så det tager jeg til mig. Ja. At der findes 3 problemer. Det ene, det er et problem, der er ude af din kontrol. Så er det et vilkår. Ude af din kontrol, ude af din hjerne. Og så er der andres problemer. Og det er virkelig andres problemer. Det er ikke dine egne. Men det glemmer man. Og så er der ens egne problemer. Og det er jo så der, energien skal ligge. Altså 80% i hvert fald. Men hvor det før for mig har lagt
meget omvendt. Så der var rigtig mange problemer, som var ude af min kontrol, som jeg kunne gøre noget ved, som jeg brugte rigtig meget energi på. Blandt andet krig, som havde et stort indtryk på mig, men det var fordi, jeg har medfølelse. Jeg ved jo godt inderst inden, jeg kan gøre noget ved det. Men jeg fik det jo ikke bedre af at se børn ligge i grave, og kvinder flygte, og soldater, der bliver dræbt, og en masse mudderkast mellem forskellige politikere, og frem og tilbage, og hvem skal man holde med, hvem er fjenden. Og, præcis. Altså, uanset om man ved det eller ej, så er krig aldrig fair. Og der er sgu ikke en vinder eller taber, alle sammen er tabere. Og jeg begyndte bare at finde ud af, jeg skulle ikke kigge på det mere. Jeg kunne ikke gøre noget som en person selv overhovedet. Præcis. Hvis der nu var nogle demonstrationer og sådan nogle ting, hvor man skaber en fælles stemme, så tog jeg med. Men at sidde der og scrolle igennem, det aktiverede jo noget angst i mig. Ja, så det lærte jeg. Det der skal jeg bare ikke have noget at gøre med. Acceptere det som det er. Og bare have medfølelse, ikke? Og lige præcis det der, ikke, det er også en rigtig vigtig ting, fordi vi siger, at vi skal altid dele det op i enten vilkår eller problemer. Ja. Vilkår, afkald, problemer, gør noget. Og så er der nogle af de her bekymringer, som er så store, for eksempel krig. Ja. Og man kan sige, okay, jeg kan ikke ændre på, at der er krig. Og det er jo et vilkår, at det er krig. Ja. Men hvad kan jeg så gøre? Præcis. Jeg kan møde op til demonstrationer, ikke? Ja. Det kan gøre en lille ting. Ja. Men krig, det kan du ikke ændre på, men du kan gøre noget i forhold til demonstrationer. Jamen, det er det. Ja. Præcis. Og det er jo ligesom med vejret. Nu regner det pis. Ja. Ej, fuck noget lort. Og min første dag, det er jo morgen, og det regner også sikkert i morgen. Og hvad fanden gør jeg? Kan jeg gøre noget ved det? Præcis. Jeg kan jo ikke snakke med vejrguderne, vel? Men jeg kan da godt sætte rammerne for, at det alligevel bliver en god fødselsdag, hvor folk ikke bliver våde. Jeg har bare bedt dem om at tage jakken på, hvis vi skal ud i byen eller et eller andet. Lagtigt. Men så selvom det er ude af din kontrol, så kan du i virkeligheden godt ændre nogle omstændigheder, som gør, at du måske får det bedste ud af en situation, hvor du er ude af kontrol. Lige præcis, ikke? Så det har lært mig rigtig meget. Ja. Men det er verdens bedste eksempel med lige præcis vejret, ikke? Ja. Fordi du kan ikke ændre på vejret, nej, men du kan gå i løsningsfokus og tænke og sige, hvad kan jeg så gøre? Ikke? Om det så er parasoller, paraplyer, eller købe et kæmpe telt, eller whatever det måtte være. Altså bare sige, hvad kan jeg så gøre? Ikke? Den er simpelthen så vigtig, for der er rigtig mange af dem, som både du, for du også selv er klienter nu, men også som jeg selv, som har været igennem og siger, jamen, jeg kan ikke gøre noget. Så siger, prøv at gå i løsningsfokus til at tænke, hvad kan det så gøre? Ikke? Præcis. Og vejret er verdens bedste. Ikke? Ja. Hvis det er varmt, skygge. Hvis det regner, overdækning. Altså, ikke? Mere vand. Mere vand. Og, men ja, altså det er jo bare, det er bare blevet sådan en DNA-ting, der ligger inde i mig. Men så, jeg synes, at det er et paradoks, som der er mange, der har stået i. Ja. Og man kan sige, hvis man nu har mand eller kone eller børn eller noget i den størrelse, og meget, meget nære relationer, så kan man gøre det på den måde, at som du selv siger, lad os bare sige, mine kones problemer. Ikke? Jeg kan godt være medfølende sympatisk. Ja. Ikke sidde og lytte og sidde og sige, hold da op, jamen jeg kan sagtens forstå det. Men det, der så skal ske i det, det er, efter jeg har været medfølende sympatisk, og vi har parkeret ligesom hendes udfordringer eller bekymringer, så skal jeg ikke bruge mine mentale ressourcer på at tænke over det. Ja. Fordi uanset hvor meget jeg tænker på det, så ændrer det ikke noget i en, lad os bare sige, en arbejdssituation. Hvis det er det, hun er bekymret over. Ja, så mine mentale ressourcer skal spares til mine egne problemer. Ja. Og man må gerne være på, blød, sympatisk, omfavn og give den kærlighed og opmærksomhed, skal til. Men lige snart, at man ligesom er færdig med samtalen, så kan man ikke byde sig selv og blive med at tænke over de her bekymringer, fordi du ikke kender noget i dine tanker omkring andres udfordringer. Lige præcis. Og det er jo det, man skal tænke ind, at den person, der egentlig står med problemet, nødvendigvis ikke vil have, at du løser hans problem. Nogle gange skal man bare høres. Så vil man bare gerne høres. Ja, præcis. Altså, jeg vil også selv nogle gange synes, det er personligt, altså blive lidt personligt, hvis der er en anden, der tager mit problem og løser det for mig. Ja. Jeg vil føle mig uduelig. Ja. Og især konen. Nu vil du gå helt amok, hvis du tror, du er bedre end hende. Ja. Men man må jo godt komme med et forslag. Ja, lige præcis. Men hvordan får du overskud til at komme med de forslag? Det er, hvis du har styr på dit eget shit. Yes. Og det handler om. Få nu fokus på dit egne problemer. Så aktiverer du også en masse overskud og ressourcer til og tid, til at du kan tage dig af dem, du holder af. Det er en god gamle historie omkring iltmasken i flyet, ikke? Ja. Fix dig selv først, og så kan du være noget andet for andre. Fordi vi har også rigtig mange igennem møllen, som er
super sympatiske, omsorgsfulde, virkelig giver en masse kærlighed til andre mennesker, og ligesom er den, der er den i familien, så at sige. Ikke? Den, som løser alle problemerne, altid er den grædende skulder og alt det her, men på bekostning af dem selv. Ja, præcis. Og det er der, hvor fælden den ligger. Man må gerne være den person, bare aldrig på bekostning af dig selv. Ja. Så hvis du har behov for eller mulighed for at være den, som kan håndtere andres problemer og udfordringer, by all means, gør det. Ja. Men det skal være sådan, det aldrig må være på bekostning af dig selv og dit eget mentale overskud. Fordi jeg er ret sikker på, hvis du spørger en ansat i psykiatrien, hvad det største problem ved de indlæggelser er, det er folks livsstil. Det er jeg ret sikker på. Ja, præcis. Kvalificeret gæt, som man siger. Ja, lige nøjagtigt. Og man kan sige det sådan, at nu er det ikke fordi, at det skal holdes op mod hinanden, men man kan sige, hvis nu for eksempel vi snakker om et ophold i psykiatrien, det kan være 3 måneder, 6 måneder, 9 måneder, 12 måneder, hvor lang tid det måtte være. Hvis man lige prøver at sammenligne det, for eksempel hvis man kommer i fængsel, der tager du også bare dig væk fra problemet. Men det kan være, at du så vil være i fængsel 1 år eller 2, så bliver du sat ud igen. Og hvis ikke du har ændret noget i forhold til adfærden, så kommer du ud igen, og så falder du direkte i det. Og det er der også en masse videnskab og en masse statistikker på, at dem, der første gang er kriminelle en gang, hvis ikke at der kommer til at være noget adfærdsterapi i fængslet, så kommer folk i 9 ud af 10 tilfælde tilbage til præcis samme miljø, som de stoppede fra, ikke? Lige præcis. Ja. Og sjov nok, som du siger, fængsel, så følte jeg faktisk, der var et fængsel, jeg var i, fordi jeg var jo låst, og jeg var bange, og jeg vidste ikke sådan helt, hvad jeg skulle gøre. Og første gang var super slemt, fordi jeg anede ingenting om det. Anden gang vidste jeg godt, hvad jeg kom tilbage til, så var jeg lidt mere fri, og tredje gang begyndte jeg at blive venner med dem. Hej Torben. Jamen, det var sådan, at han er tilbage igen. Spil bordtennis. Ja, lige præcis. Men altså, det var... Ja, men det er jo... Det er faktisk en rigtig god måde at forklare det på, fordi det er jo det der med, hvis man ikke arbejder med sin adfærd, med det, man har haft, altså det problem, man egentlig har haft, så ender du bare tilbage jo. Ja, lige præcis. Det giver sig selv. Og man kan sige sådan, at vi dyrker jo meget det her og med det mentale, og i det her tilfælde, der er bekymringer, angst, tanker, stress, depression og alt det her, det er jo et mentalt fængsel, man skaber for sig selv. Fordi vi ved jo også, igen, vi læner os sindssygt meget op af videnskab, hvad vi kan bevise. Ikke hvad vi synes, ikke hvad vi tror, men hvad vi kan bevise. Nemlig. Og at du skaber mentalt fængsel for dig selv, ikke? Hvis du har overbevisninger om, at det eksempelvis er farligt at gå ud og handle alene, eller det er farligt at tage offentlig transport, eller de andre, de tænker garanteret dårligt om, når der kommer. Altså de her selvskabte tanker, og de her overbevisninger om, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert, ikke? Ja. Det skaber typisk det her fængsel, hvor folk så til sidst bliver rigtig, rigtig syge. Ja. Og det ved vi også på baggrund af, når vi kigger ind i den kognitive diamant, ikke? At alting det stammer fra vores tanker. Hvis du lærer at kontrollere tankerne med et positivt foretegn kontra et negativt foretegn, så kan du faktisk selv bestemme, hvad for et liv du gerne vil have. Ja, nemlig. Og det er jo vitterlig træning. Altså hjernen er jo en muskel. Ja. Og du bliver nødt til at træne den, som var det de store guns, der er lige her. Præcis. Der. Jeg skal bare tage dem. Du ved, så det er jo vigtigt. Ja. Jeg tror, for mig er det blevet sådan helt øjenåbner, hvor meget der er at arbejde med. Altså sådan rent sådan videnskabsmæssigt. Jeg er blevet super nørd og vil gerne overveje faktisk også at tage en bachelor i psykologi, bare for at prøve det. Ja, for at se, hvad det kan. Der er så meget power op i der, hvor det hele starter. Det er jo nervebanen, ikke? Ja, lige præcis. Og hvis man virkelig kan finde ud af at bruge det, så kan du virkelig få det bedste ud af livet. Og som jeg siger, hvis den måde, du træner dine muskler på, normalt, der skal du også træne din hjerne. Vi er jo ikke født med at være positiv. Vi er faktisk født til at beskytte os selv, fordi at vi er blevet... Instinkterne, ikke? Det er instinkterne, ikke? Vi skal flygte. Vi skal skabe rammer til vores familie. Vi skal skaffe mad på bordet. Især os mænd, ikke? Vi har den der... Jeg er jo take care of my family-typen, ikke? Men vi er jo bare kommet et sted hen i vores evolution, hvis man vil, hvor at det handler om at prøve at være i det gode liv, vi har, som Morten Albæk snakker om. I en bog, der er, ikke? Ja, lige præcis. Altså, at vi er blevet nogle mennesker, der ikke engang kan svare på spørgsmål, hvem er du? Vi svarer, hvor vi arbejder henne. Ja, lige præcis. Ikke? Så vi har jo et problem, og det er i virkeligheden et luksusproblem, fordi vi kan ikke finde ud af at være i det her liv, hvor vi egentlig har det så godt, har alle rammerne, men stresser os selv, fordi at vi tænker, folk ikke kan lide os, eller vi bekymrer os om noget, der ikke er sket, fortryder noget i fortiden, vi ikke kan ændre alligevel på, i stedet for at acceptere det. Ikke? Ja. Og det er derfor, man skal træne med sig selv, for det kommer ikke af sig selv, at du tænker positivt. Du er indstillet til
at passe på dig selv og tænke negativt og risici. Og lige præcis den her sætning der, det er noget af det mest, altså det vigtigste, som vi kommer til at snakke om i dag. Ja. Fordi selvom vi er forudprogrammeret, altså for urtiden her, at vi skal frygt, kæmpe den der, ikke? Ja. Og vi siger, at vi skal forsørge vores familie, specielt også som mænd, som du er inde på, ikke? Ja. Men så ved vi jo også nu, jævnt for videnskaben, at vores hjerne, den er plastisk. Og vi snakker omkring neuroplasticitet. Nemlig. Altså vi har mulighed for biceps curls, store arme. Men hvis vi så laver brain curls, så får du sådan en stærkere hjerne. Nemlig. Og via træning kan vi jo så ændre den måde, hvordan vores hjerne opfatter ting på, reagerer. Hvordan at du måske har programmeret din hjerne til, sådan her gør vi, hvis det her det sker. Men det har vi altså mulighed for at ændre. Og det synes jeg er noget af det absolut vigtigste, når man kan forstå, at du har mulighed for at ændre den måde, din hjerne fundamentale sammensætning er på, via mental træning, at du kan få det liv, du gerne vil have. Ja, men altså, det er rigtigt, og det er super, super interessant og virkelig relevant også. Jeg forstår ikke, hvorfor vi ikke ved mere omkring hjernen, når vi har om biologi i skolen. Fordi det er jo vores superpower, den er deroppe. Og begynder du at træne den, ligesom du har en personlig træner i dit fitnessprogram, som holder dig i ørerne og fortæller, hvad du skal spise, fortæller dig, hvilke øvelser du skal køre, om det er biceps curls, eller om det er triceps pull-downs, whatever. Ja. Der er også mange ting, man kan gøre for sin hjerne, fordi den skal læres netop, fordi at den er forprogrammeret til at beskytte dig selv. Så skal du lære at træne den til, at den skal være din bedste ven. Og leve det her positive liv, og tænke i positive baner, ikke? Fordi vi er fyldt med negative overbevisninger, bekymringer, tanker og stress. Det skal man bare lære at træne sig til og komme ud af. Så ligesom man har en personlig træner, så burde man også have en personlig mental træner. Ikke? Det vil jeg anbefale alle sammen. Ja. Absolut. Jamen, skal vi ikke så sige, at det var det for i dag, og så egentlig give nogle gode råd til, hvad man kan gøre i fremtiden? Altså måske bare lige 2-3 råd hver. Ja, det synes jeg. Hvem starter? Ja, det er Pia. Nej, jeg synes faktisk, du skal lægge ud. Okay. Jeg synes, du skal lægge ud. Okay. Fedt. Det er gode råd. Fedt. Jamen med alt det, vi har snakket om, så vil jeg faktisk gerne lige starte med den, vi slutter af på. Ja. Husk på, at din hjerne ikke bare er et organ, ligesom alle andre. Det er faktisk en muskel, der skal trænes. Og hvis du går op i din krop og dine muskler, så gå nu op i hjernen også. Altså, den er også super vigtig. Det er faktisk den vigtigste muskel, du har. Så nummer 2, det er at være taknemmelig. Vågne op med taknemmelighed og gå i seng med taknemmelighed. Skriv nu 5 ting ned hver dag på et stykke papir, hvad du er taknemmelig for, inden du går ud af døren og når du går i seng. Så uanset hvor dårlig en dag har været, så vil du stadigvæk gå i seng med taknemmelighed. Det er jo smukt. Det har vi alle brug for. Og nummer 3, det er at elske dig selv. Det er ikke egoistisk. Det er faktisk det stik modsatte, fordi at du netop, via at du elsker dig selv, prioriterer dig selv, løser dine problemer først, så har du overskud til andre, og dem du virkelig holder af. Dine børn eksempelvis. Ja. Kanon. Det var mine 3. Fantastisk. Jamen, jeg vil give et skud på det her med vores bekymringer, i forhold til, om det er et vilkår, eller om det er et problem. Ja. Jeg synes, det er noget af det vigtigste, at man kan komme ind på, fordi hver eneste gang, der kommer en eller anden form for udfordring, at man så kan definere det, inden man går i gang med noget som helst andet, om det er et vilkår eller et problem. Fordi hvis du kan definere det som et vilkår, så skal du være glad og taknemmelig, for så kan du give afkald på det. Nemlig. Og hvis det er et problem, så skal du også være glad og taknemmelig, for så er du mulighed for at gøre noget ved det. Nemlig. Det vil måske være den første ting. Og så den anden, som vi snakker om i starten af udsendelsen, det her i forhold til tid. Hjernen kan ikke kende forskel på tid. Nej. Så lad være med at søge rundt i fortiden. Lad være med at bruge en masse energi på, hvad skulle jeg have sagt? Hvad skulle jeg have gjort anderledes? Et eller andet sådan noget Paradise Hotel, eller hvor jeg sidder til mødet og siger, jeg skulle også have gjort det, hun skulle også have sagt det. Og, så videre, ikke? Og samtidig med fremtiden. Ikke? Lad nu være med at bruge en masse energi på noget, som ligger ud i fremtiden, du lige vil kende på. Nemlig. Forventningsglæde, det er super, men bekymring i fremtiden, lad være med det. Og den sidste, der tror jeg faktisk, jeg vil matche din muskelanekdote, fordi hvis man ved, at hjernen den er neoplastisk, og vi har mulighed for at ændre på det, så den samme selvdisciplin, der skal til for at træne i fitnesscenter, det er den samme selvdisciplin, der skal til for at træne sin hjerne. Nemlig. Og det kan alle lære. Ja. Alle, der gider, kan lære det. Det jeg tænker, det må være de vise ord herfra. Ja, lad os slutte af på den. Altid. Den er rigtig god. Tak for i dag. En rigtig god dag. Ja. Sådan.